blæksprutte her, den 10-armede blæksprutte, vi giver den her. Nu skal I se, hvor hurtigt de spiser. Og de går lynhurtigt til den. Der går meget hurtigt. Og det er sådan, at de bider en bid, så bider de sådan her af her. Og der er det netop, at ryggen kan blive eksponeret for, at den næste kommer til at bide den anden i ryggen. Og det er derfor, de har de der bide i ryggen. Men i løbet af 3 dage, så kan en piranha, den kan altså hele op. De har en fantastisk evne til at hele. The piranhas, when they eat, they they take a bite with their ferocious teeth, and they put like this. And when they do like this, the back is exposed, and so that sometimes they bite each other instead of biting the food instead. Så giver vi lige en blæksprutte til her, og det ser nærmest ud som, den er helt levende, den her blæksprutte, som den ligger der i vandet. Men den er altså død. Vi giver den dødt foder, og det er altså søhestene her, de får levende foder. De tager ikke imod dødt foder. Se, nu ligger den der og ligner en levende, så tør de ikke lige at angribe den. Er det ikke sjovt? Ja, det er sådan, de kan godt være lidt bangebukser, de jager i flok. Men det er sådan, at hvis man nu kommer ned og svømmer en floden om aftenen,